Nej, du kan ikke få muslinger. I har ikke noget mad. Hvorfor ikke? Jeg skal jo hele tiden være sådan her. Nej, vi har bare ikke fundet mad. Jeg ønsker jeg i hvert fald, vi havde. Jeg er så sulten lige nu. Så sulten. Håber bare på, at nogen havde lidt mad. Altså, håbede du ikke også på, at vi kunne få lidt mad her? Jo. Men... jeg tror ikke lige alle vil kunne lide det her. Altså, vi går rundt hele dagen. Går rundt. Det bliver lidt stressende for os. Altså, for det første, så er det vildt dårligt herude. Og for det andet, jeg tror slet ikke, vi kan nå at få noget mad, for vi dør. Jeg har levet her i flere år. Men jeg har fået noget ganske at spise. Det er... rigtig tydeligt, at nogen kom og hjalp mig. Men det sted, hvor der faktisk er noget, man kan spise, det er nede i grotten. Ej, ikke nede i grotten. Jo, nede i grotten. Fint. Nede i grotten. Vi går ned i grotten så. Alle skal vide, at jeg og ikke min søn Jonas overtager det hele. Jeg kan ikke finde ud af, hvem der er den største lever. Og desuden har vi ikke overlevet her på den her ø i flere dage. Ikke lige så lang tid i 2 dage, som jeg har gjort. Nu skal vi ned her. Jeg tror ikke lige den bedste dag at falde hernede. Altså, ej. Se nu, tænk på den lyse side. Hvad er den lyse side overhovedet? Lyse side. Ja. Det er den tid, hvor du tænker på alt det skønne. Hej. Vi er et hold, og til sammen er vi strandet. Hvor er han henne? Hej. Hey, William. Ja. Jeg er vildt sulten. Okay. Prøv at tænk. Jeg er så sulten, som det, du forestiller dig. Og prøv at tænk, jeg er sulten. Så prøv at tænk det 10 gange værre, end jeg allerede har haft i mit liv før. Så du siger, at du er 100 gange sulten? Ja, godt gættet. Hvordan gættede det? Nå, men det er jo bare, når man har været på den her ø i 12 år, så har man brugt meget fritid på at sidde og... ja, brugt rigtig mange regntimer. Ja. Jeg er vildt sulten. Hvad kan vi spise? Vi kunne fange en af de der havørne op i luften der. Nå ja. Der er masser af de der små... måger deroppe. Vi kunne fange en og spise den. Ja. Men så mangler vi lige et spyd. Et træspyd. Nå ja, det vil være meget lettere. Ja. Yeah. Hey, vent! Jeg har en idé! Hvad er det? Kan du huske den der skål? Nå ja, den er Nå, derovre. Der er faktisk 2, men vi tager bare den der. Så er det bare at gå i gang med at grave. Ja, det skal jeg nok. Jeg har faktisk husket, at der skulle være et træspyd her. Ja.
Hånd! Kom og hold! Hold! Okay, jeg går lige hen og tjekker dig. Men tag din kold. Okay. Okay, jeg skal lige hente noget. Vent lige. Okay, det skal jeg nok. Hvis han opdager det, det er det med legehuset. Så kan der ske en vold ting med mig og hans venskab. Se, jeg har fundet den. Fantastisk. Nu må jeg nu bare lige få en lidt præcis op. Ja, fantastisk. Okay. Ah, fantastisk. Fantastisk. Så.